Morten Andreasen, 25 år og har spillet i Rødovre i forskellige sæsoner. Fortæl os lidt om dig selv. Jamen, som du selv sagde, så er jeg 25 år gammel, har spillet i Rødovre i lang tid, og ja, sådan set hele min karriere, ikke? Og efterhånden nået til et punkt, hvor jeg også er blevet en af de bærende spillere på holdet. Så. Jamen, du er for, som skudsmål, at du er sådan en reel spiller, og du er vældig og reel. Kan man være det som hockeyspiller, eller skal man ikke have lidt bise til på mig? Ah, man kan sagtens være vældig. Primært skal det jo trods alt være blandt ens egne holdkammerater, men altså, det er jo klart, at man kan da også godt blive sådan kendt af modstanderne for at spille reelt og lidt, altså lige på hårdt, men heller ikke over grænsen. Ikke, det ved jeg nu ikke, om jeg er. Det har jeg ikke hørt nogen modspillere sige. Morten, hvad er din rolle på holdet? Jamen, jeg har en efterhånden meget bærende rolle på holdet. En af dem, der skal trække læsset, både det defensive, men også i det offensive. Kreere noget og skabe noget og lave nogle point frem for alt. Så. Hvordan er det gået så? Jamen altså, indtil videre er det jo gået godt. Vi har fået skrevet en del point sammen jo, og på den måde også i den kæde, jeg spiller med Karvinen og Schmidt, det fungerer godt, og vi er sådan set kommet ret godt i gang, så det er rart. Du er netop blevet udtaget til landsholdet. Man kan sige, et comeback, du har været på tidligere. Hvor lang tid siden er du har været på sidst? Jamen, jeg var lige med til noget VM-forberedelse her i sidste sæson, men det var også det eneste, jeg var slet ikke udtaget ellers. Så det er jo klart, det er klart på skulderen om, at jeg også er kommet godt i gang med den her sæson, og fået noget fart i skøjterne og nogle point i staven, så det er fedt. Hvorfor er det netop i år, du kommer på landsholdet igen? Jamen, det er måske, fordi jeg har trådt lidt mere karakter i år i forhold til det spil, jeg skal levere i Rødovre, hvor måske på en eller anden måde satte mig selv i skyggen i sidste år i forhold til det sådan offensiv og sådan, ikke, hvor nu der er måske fået mere gang i helheden. Og jeg synes også selv, jeg føler, jeg har fået lidt mere speed og lidt mere sådan, ja, bæredygtighed, kan man sige, på isen. Er det simpelthen fordi, at vi ikke har de store stjerneprofiler længere, at danskere, de må træde mere i karakter og dig selv også? Det kan godt være. Altså, det er jo tankevækkende, at det lige sker nu, ikke? Altså, om det kan godt være, at det også var sket, selvom vi havde haft en perlerække af stjerneudlændinge, men altså, det er da klart, at når der bliver lagt pres på en for, at nu skal man altså tage fat, og nu skal man tage ansvar, jamen så er der også nogen, der gør det, så der har vi heldigvis været nogle stykker, der har båret det i gang. Så. Vi snakker landsholdet. Hvordan får man at vide, at man bliver udtaget til landsholdet? Er der... Jamen altså, i de fleste tilfælde, så ringer landstræneren selv. Men i mit tilfælde her, så var det så Kim Petersen, sad inde i DU, der ringede, og ham kender jeg også i forvejen. Så det var den vej igennem, jeg fik meddelelsen. Men altså, det er en telefonisk overrækkelse af nyheden. Så. Går man som spiller og venter på den opringning? Eller sådan, ved man, hvilken dag at man Det kommer nok lidt an på spillerne. Ikke? Altså, jeg må da ærlig indrømme, at jeg havde lige sat kryds mentalt i kalenderen for den dag, at det kunne være. Men det var ikke noget, jeg gik og forventede. Altså, der synes jeg, der er lang vej til. At det var noget, jeg håbede på, og som jeg havde det om måske godt kunne ske. Men det var stadig en overraskelse, da de så ringede. Hvordan fungerer det egentlig? Er det sådan, at landstræneren går rundt til de forskellige kampe og kigger og lurer ud, om man har et egnet talent her, og følger det igennem et stykke tid? Eller hvordan sker sådan en udvalgelse? Jamen det som du siger, at han er rundt til de forskellige kampe og snakker med trænerne, og måske også lige hilser på nogle af spillerne en gang imellem, hvis der er tid til det. Og sådan, så han er rundt i hallen, så vidt jeg kan forstå, så ofte som han overhovedet kan. Ikke? Så er det jo klart, at så ser han ting, han kan lide, og ting, han ikke kan lide, og så vælger han ud for det.
Hvad tænkte du, da du fik opkaldet fra Kim Petersen? Jamen, jeg blev super glad. Helt sikkert. Det er super fedt at være med, og også når jeg kan se den liste af andre spillere, der er udtaget. Altså, det er en ret god trup, der bliver sat sammen der, ikke? Og der er jeg glad for, at min navn også skulle være imellem. Ikke? Det er da helt klart et kæmpe skulderklap for mig, så det bliver jeg super glad for. Er der andre på Rødovre hold, som du mener måske burde have været med, som vi måske sådan lidt undrende ikke ser på den liste? Jamen, det er jo klart, at Janne Karvinen, han har jo ligget og toppet topscorerlisten i ligaen i hvert fald en del runder, og har gjort det rigtig godt. Så jeg var da en smule overrasket, rent personligt, over at han ikke lige var med. Men altså, der er jo stort set altid grunden til, at folk bliver udtaget, og folk ikke bliver udtaget. Jeg skal ikke kunne sige mig, hvad grunden i det her tilfælde er. Godt. Uden for banen, hvad laver du, når du ikke spiller ishockey? Jamen, jeg arbejder lidt ved siden af. Det er sådan ren økonomisk ting, der er nødt til at få tingene til at køre rundt med. Hvad laver du? Jamen, jeg arbejder som omsorgsmedhjælper for udviklingshemmede voksne på et botilbud. Hmm. Så. Det lyder spændende. er der nogle ting, man kan bruge i det som hockeyspiller? Nej, det er absolut ikke. Det er to helt forskellige ting. Ja. Det er et job, jeg har, som jeg sådan set er super glad for, og har også førhen arbejdet der. Så det. Når du så ikke arbejder eller spiller ishockey, hvad laver du så ellers? Jamen, der er ikke så meget tid, der er til det helt store, når det er hockey det meste, og så lidt arbejde ved siden af. Men altså, man prøver da, når man ikke er helt færdig og ligger på sofaen, så prøver man da at få tid til venner og familie og så videre, og det er der også. Altså, så spiller lidt golf om sommeren og sådan, så hygger mig lidt. Så. Hvis vi sådan skal snakke fremtid, hvordan ser du din egen fremtid? Ja, først og fremmest på Rødovre Mighty Bulls hold. Jamen, jeg håber da, jeg kan blive ved med at udvikle mig som ishockeyspiller og som menneske på det her hold. Ikke? Jeg synes, der er rig mulighed for det, fordi man får masser af spilletid og masser af ansvar. Så det er jo klart, at det er en chance for mig til at udvikle mig til en endnu bedre hockeyspiller og en endnu bedre menneske. Ikke? Så det håber jeg da, at det fremtiden bringer. Ikke? Selvfølgelig er der også nogle holdmæssige ambitioner, at vil da gerne ende i den sjove ende og have et lidt sjovere slutspil. Så der er også nogle mål der. Landsholdet, hvor langt rækker det, tror du? Indtil videre så rækker det 8 dage i næste samling. Ikke? Det er klart, at nu får man ligesom fod indenfor. Og det vil jeg da gøre alt for at udnytte. Gør alt for at vise, at jeg også skal med næste gang, og man skal ind næste gang igen og igen og så videre. Ikke? Der er ingen tvivl om, at det vil være absolut det optimale for mig at bide mig ordentligt fast. Ikke? Men det kræver også noget, sådan set, fra min egen side kun. Ikke? Så, hvad kræver det? Jamen, det kræver noget hårdt slid, og så kræver det, at jeg bliver ved med at udvikle mig. Ikke? Hvordan bliver man ved med at udvikle sig? Jamen, det er noget med, det er små ting, der kan gøre det. Ikke? Det er små ting til træning, det er små ting i hverdagen, hvor man sådan prøver at mentalt forberede sig til ting og til træninger og til kampe. Ikke? Og sætte sådan nogle små delmål i hverdagen. Ikke? Jamen, det kan være, nu skal jeg lige blive bedre til at komme på den rigtige side i den og den situation. Ikke? Det kan være meget små ting, meget små finesser i spillet. Ikke? Som jeg måske tænker over, om det er på isen eller derhjemme, når jeg lige sidder med noget mad eller hjemme, så fokuserer jeg på nogle ting, og så prøver jeg at huske på dem, når jeg så skal ud og spille kamp eller ud og træne, og så gør de ting bedre. Hvor får du de idéer fra, sådan de ting, finesser, du gerne vil lave? Er det medspillere på hold, eller nogen, du modstander, eller hvad? De kommer mange steder fra. Mange ting kommer fra en selv. Når man
har nogle situationer, som man ikke selv synes, man udført helt optimalt, jamen så sætter man så lige en fodnote ved den, og så hiver den op en anden gang og prøver at lave den bedre. Ikke? Det er jo klart, at nogle gange så kan det også impulsen også komme fra medspillere, det kan så flest tilfælde også komme fra træneren. Ikke? Så det er jo sådan nogle inputs, man får forskellige steder fra, ikke? Som man husker sig og prøver at lære sig og prøver at tage med videre i bagagen. Så.